Når du er klar, så luk dine øjne og fokuser på din vejrtrækning. Og mærk, hvordan du kan slappe mere og mere af for hver vejrtrækning, du tager. Det med vores vejrtrækning er faktisk meget interessant. Du har måske ikke tænkt over før, at du trækker vejret flere tusind gange i løbet af et døgn. Helt automatisk. Den underbevidste, ubevidste del af dit sind sørger for, at du helt uden bevidst indsats trækker vejret og dermed forsyner kroppen med frisk luft. Vejrtrækningen foregår helt automatisk lige fra vi bliver født. Og det er jo fantastisk at tænke på, at selv et lille barn, der ligger afslappet på sin mors bryst, helt automatisk kan trække vejret i dybe, rolige bevægelser. Og på samme måde kan du tillade dig selv at lade hver vejrtrækning, du tager, være signal om at slappe mere og mere af. Og bare tillade dig selv at slappe af. Og mærke, hvordan du ved hver vejrtrækning, du tager, kan ånde afslappethed ind og ånde anspændthed ud. Lige præcis. Det er egentlig meget interessant, det at vende koncentrationen indad og mærke og lytte efter. Både kroppen og sindet. Normalt er vi konstant opmærksom på alt, der sker omkring os, som trafikken eller de mennesker, der omgiver os. I hypnosen kan du, hvis du vil, og hvis du giver dig selv lov til at slappe helt af, opnå en følelse af at være fuldstændig rolig og afslappet. Du vil måske få fornemmelsen af, at din krop bliver tungere og tungere, eller at din vejrtrækning bliver roligere og roligere. Indimellem kan der måske opstå en prikken eller snoren i hænderne. Hypnose adskiller sig fra søvn ved, at du bliver guidet i en bestemt retning af min stemme. Min stemme kan lede dig derind i dit sind, hvor du godt kunne tænke dig at komme ind. Tænk på det som om, at min stemme er en slags guide, der hjælper dig med at komme ind i den underbevidste, ubevidste del af dig selv. Og imens du slapper af og bare lytter til min stemme, kan du måske fornemme en lethed eller tyngde i kroppen. Og mærke, hvordan du bare føler dig godt tilpas og fuldstændig rolig. Måske du forestiller dig, du sidder i en stol i solen på en forårsdag eller sommerdag. Temperaturen er præcis som du godt kan lide den. En dag, hvor vejret bare er dejligt, og solen skinner og varmer dit ansigt. Alt imens du føler dig godt tilpas. Bare glider dybere og dybere ind i dig selv. Forestil dig, hvordan vinden leger med dit hår. En behagelig, lun brise i dit ansigt og dit hår, der bare gør dig afslappet og rigtig godt tilpas. Sådan en dejlig forårsdag eller sommerdag, hvor himlen er blå. Sommerfugle flyver fra blomst til blomst, og små vattede skyer, der langsomt, nærmest dovent, driver forbi. Solen, der bare varmer dit ansigt og din krop. Og du ved, hvordan det er, når solen varmer kroppen og musklerne. Så slapper musklerne mere og mere af. Nærmest som en bølge af afslapning, der går fra toppen af dit hoved til spidsen af dine tæer. Ansigtet slapper af. Nakken og skuldrene slapper af. Bryst og mave slapper mere og mere af. Armene og benene. Mere og mere afslappet. Hænder og fødder fuldstændig afslappet. Og jo mere afslappet du er, jo dybere vil du gå. Og jo dybere du går, jo mere afslappet vil du blive. Og forestil dig nu, alt imens du slapper endnu mere af, at du synker, smelter dybere og længere ned. At din krop bare bliver tungere og tungere, og bare synker, smelter dybere og længere ned. Og du har nu mulighed for at øge den afslapning, du har allerede nu, meget mere. Så bare lad din krop blive så afslappet, at hver en muskel, nerve, fiber eller celle bliver så afslappet, at den ikke længere fungerer. Bare forestil dig, at du synker eller smelter ned i et behageligt velvære af afslappethed. Se om lidt ved at tælle fra 10 til 1,
Og for hver talje tæller, kan du give dig selv lov til at glide dybere og dybere ned i hypnose. For hver talje tæller, vil du synke dybere og dybere ned i en afslappet tilstand af velvære. 10. Dybere og dybere. 9. Længere og længere ned. 8. Bare synker, smelter ned et behageligt velvære af afslappethed. 7. Langt, langt ned. 6. Under tankerne, under lydene. 5. Endnu længere ned. Helt ned. 4. Bare glider, smelter, dybere og dybere. 3. Længere og længere ned på hver vejrtrækning. 2. Langt, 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 langt ned. 1. Fuldstændig afslappet. Måske du ikke har tænkt over det før, men egentlig er der mange forskellige grunde til at holde op med at ryge. For nogle personer er det pengene, og for nogle personer er det helbred. For andre personer er det igen ønsket om at have kontrol over sig selv, over sine vaner. Vanen startede måske på grund af et fællesskab, hvor der blev røget, for hyggens skyld eller for at føle sig sej. Men som tiden gik, blev vanen til en rutine, der bare tog mere og mere over. Men alle rutiner og vaner kan brydes. Og når vanen og rutinen ikke længere giver mening, så er det på tide at skifte den ud med en ny og bedre. På samme måde som en gammel bil bliver skiftet ud med en ny og bedre, kan en gammel vane blive skiftet ud med en ny og bedre vane. Og selvom der kan være mange gode minder forbundet med en gammel bil, så er der også noget fantastisk ved at få en ny bil og starte et nyt kapitel i ens liv. Og nye vaner har det med at overraske en. Pludselig ser man tingene i et nyt lys, ser alle fordelene, der kan være forbundet med den nye vane. Og nogle personer har det sådan, når de stopper med at ryge, så fokuserer de på alt det positive ved deres rygestop. Måske penge, mere frihed, bedre lugtesans, bedre smagsløg eller bedre helbred. Og nogle personer kan forestille sig selv som lykkelige og røgfri med alle de fordele, det betyder for dem. Uden de tænker over det, mærker de en indre glæde eller stolthed over at gøre det rigtige. Nogle mennesker er rigtig gode til at se sig selv eller forestille sig selv røgfri i forskellige situationer. Alene, sammen med andre. De steder, hvor de tidligere røg, men nu som røgfri. Og måske du også leger med tanken, ideen om, hvordan det vil være for dig i forskellige situationer eller på forskellige steder som røgfri, og hvilken glæde og livskvalitet det vil give dig. Og du behøver ikke at tænke på eller forestille dig selv som røgfri. Du behøver heller ikke lægge mærke til, hvor godt det vil føles for dig at være røgfri. Men hvis du alligevel gør det, forestiller dig selv som røgfri, mærker efter, hvor godt det føles, så har du allerede taget hul på et nyt kapitel i dit liv som røgfri og i kontrol. Måske du ikke har tænkt over det før, men det er let for dig at forandre det, du godt vil forandre. Nu hvor du har trukket en streg i sandet og en gang for alle valgt at være røgfri, vil du nemt kunne forestille dig selv som røgfri. Og det vil være nemt for dig at blive røgfri. Og uden røgen vil du føle dig bedre tilpas og mere fri. Som røgfri vil du opleve, at du uden røgen og tobakken vil mærke følelsen og befrielsen af at være fri. Fri for gamle vaner og en ny og bedre udgave af dig selv. Og du vil føle dig rigtig godt tilpas med at slippe røgen og bare være fri til at være dig selv på alle måder og i alle situationer. Og netop fordi det er dit valg, og ikke nogen andre har valgt det for dig, så vil du opleve følelsen af frihed. Og det at være fri for røgen gør dig rigtig godt tilpas. Hurtigt og nemt slipper du den gamle vane og er røgfri, både når du er alene, sammen med andre, når det er lyst eller mørkt, når du er indenfor eller udenfor. Røgfri i alle situationer og i alle sammenhæng. Tidligere har røgen haft kontrollen og styret dine vaner, men nu er du i kontrol.
Nu har du valgt en gang for alle at slippe røgen, slippe afhængigheden og bare tage styringen i dit liv som røgfri. Fri for gamle vaner og mønstre. En bedre udgave af dig selv, hvor du som røgfri har taget kontrollen over dit liv, dine vaner og handlinger. Og uden røgen og den gamle vane vil livet blive meget nemmere. Og du kan takke dig selv for, du har valgt at blive røgfri. Måske du har tænkt, at dit liv bliver bedre uden røg, og det gør det som røgfri. Og det vil det. Du vil mærke, at du hurtigt vil mærke følelsen af at være fri, fordi du har valgt at slippe røgen og blive røgfri. Og netop fordi det er dit valg, din beslutning. Du har sikkert tænkt tanker omkring dit liv og dig selv. Tænk på, hvilke ting du godt kunne tænke dig at forandre. Men røgen har sløret dit sind, dine tanker og sløret dine følelser. Som en dyne, der har lagt sig over alt, hvad du har tænkt, følt og oplevet. Men som røgfri er du fri. Du vil se, opleve og føle verden, som den rigtige er. Ikke længere styret af røgen eller noget som helst. Følelsen af glæde ved, at du har lagt røgen fra dig, og nu valgt, at røgen ikke længere skal styre dig, gør dig rigtig godt tilpas. For uden røgen kan du gøre tingene på din måde, og følelsen af, at du har kontrollen over dit liv og dine handlinger. En gang for alle har du valgt at være røgfri. Ikke fordi nogen har valgt for dig, at du skal være røgfri, men fordi du har valgt at være røgfri. Fordi du ved, at du som røgfri vil føle dig bedre tilpas og leve det liv, du godt kunne tænke dig at leve, og gøre de ting, der gør dig glad. Og jeg skal fortælle dig noget. I al den tid, der har levet mennesker på jorden, han har aldrig levet et menneske præcis som dig. Der har aldrig levet et menneske, der ser ud, føler og oplever livet præcis som dig. Og i alle de tusinder år ude i fremtiden, hvor der vil leve mennesker på jorden, vil der aldrig leve et menneske lige som dig. Du er helt speciel og unik. Og som et unikt menneske har du lige så stor ret som alle andre mennesker til at få det ud af livet, som du godt vil have ud af livet. Det du godt vil opnå, nemlig at være røgfri. Og som røgfri vil du opleve følelsen af at være mere i kontrol over dit liv og de ting, der gør dig glad. Ikke fordi nogen har valgt for dig, at du skal være røgfri, men fordi du har valgt at være røgfri. Fordi du ved, at du som røgfri vil føle dig bedre tilpas. Imens du slapper mere af, kan du forestille dig selv, og hvordan du som røgfri vil opleve, at din krop hurtigt vil forandre sig. For hver dag vil ting dufte bedre, og du vil dufte bedre. Og selv luften vil være mere frisk og indånden. Din smagsløg vil ændre sig, og alt du spiser vil smage bedre og mere naturligt. For hver dag, der går, vil din krop blive mere og mere renset, og din beslutning om at være i kontrol og røgfri vil vokse sig større og større. På samme måde som en snebold, der triller ned ad et bjerg og bare vokser sig større og større, vil din beslutning om at være røgfri, dit selvværd og din glæde over at være røgfri bare vokse sig større og større. Helt automatisk vil du opleve, hvordan du vil være mere glad, positiv og i kontrol som røgfri. Du vil holde fast i at være røgfri. Ikke for andres skyld, men for din skyld. Og fordi det betyder så meget for dig at tage kontrollen og bare være røgfri. Du er fast besluttet, og intet kan ændre dit valg om at være røgfri. Og imens du slapper endnu mere af, så forestil dig, hver gang du ser farven rød, bevidst eller ubevidst, vil tænke og sige til dig selv, jeg er røgfri. Farven rød vil bevidst eller ubevidst konstant minde dig og underbevidstheden om, at du en gang for alle er røgfri og i kontrol. Imens du slapper endnu mere af, så vil jeg bede dig om at fokusere på alle de positive, varme og rare følelser, tanker og idéer, du har om at være røgfri. Og brug de næste 30 sekunder på at forestille dig selv ude i fremtiden, hvor du som røgfri vil føle dig godt tilpas. Og imens du gør det, vil jeg være stille. Værsgo.
Som røgfri er du ikke længere afhængig af røgen og nikotin. Du er fri til bare at være dig selv. Fri til at tage kontrollen over dit liv. Og fri for den dyne af røg, der har sløret dit liv, dine tanker og følelser. Som fri vil du opleve livet på en mere naturlig måde. En fri måde, hvor du kan se tingene i et andet perspektiv. Mere klart. Er det ikke fantastisk at tænke på, at du starter et nyt kapitel i dit liv? Et kapitel som er røgfri, hvor du har valgt at være fri. Fri til bare at gøre det, der gør dig glad. Det, der giver mening for dig. Ikke fordi nogen har valgt for dig, at du skal være røgfri, men fordi du har valgt det. For dig giver det mening at være røgfri. Og for dig giver det glæde og lykke at være fri og uafhængig. Og som fri og uafhængig af røg og nikotin, vil du hurtigt mærke alle fordelene. Din smagssans bliver bedre. Din lugtesans bliver bedre. Din hud bliver mere sund, og du får en pænere glød. Alle de fordele vil du hurtigt lægge mærke til som røgfri. Og i takt med at din krop renser sig selv og bliver mere ren, vil din søvn også blive forbedret. Og når du sover, lader du op til næste dag. På samme måde som et batteri, der skal lades op, har din krop og dit sind brug for at hvile og lade op. Og med en bedre søvn vil du mærke, hvordan du vågner mere frisk om morgenen. Mere frisk både i sindet og i kroppen. Glad over, at du har taget styringen over dit liv. Og dag for dag, uge for uge, måned for måned, føler dig mere og mere i kontrol og mere fri. Og imens du slapper rigtig godt af, så vil jeg bede dig om at forestille dig, at du går over en mark eller en eng. Forestil dig det høje, bløde græs, der rører ved dine bukser eller ben. Mærk den varme, behagelige luft og hør fuglenes kvidren. Måske du mærker den lune vind, der blæser behageligt i dit ansigt, og ser hvordan de hvide skyer på himlen langsomt glider forbi. Som om tiden nærmest står stille. Alt imens du bare føler dig rigtig godt tilpas. Du kommer nu frem til en lille forhøjning, hvor du kan se ned på nogle flere græsmarker. Måske der går nogle heste ned på disse græsmarker. Smukke heste i nogle sorte, hvide eller brune farver. Og se hvordan de går rundt, spiser og nyder det saftige græs. Nyder livet og føler sig rigtig godt tilpas. Bare hygger sig og nyder hinandens selskab og har det dejligt. Alt imens du giver dig selv lov til at slappe endnu mere af, kan du se, at den ene af hestene ikke går ude i det fri som de andre. Det er en lille hest, der står helt alene, spærret inde i en fold. Helt alene i en fold, der forhindrer den i at komme hen til det grønne græs og vokse sig stor og stærk. En fold, der forhindrer den i at komme ud og lege og nyde livet sammen med alle de andre heste. En fold, der bremser den i at nå alle de ting her i livet, den godt kunne tænke sig at nå. En fold, som hesten ikke selv kan komme ud af. Så gå nu hen til den fold og luk den tunge låge op, der holder hesten spærret inde. Træk alt, hvad du kan i lågen, til den begynder at give sig og langsomt luk op. Træk nu helt op og se, hvor glad hesten ser ud. Lad den komme ud og nyde livet. Lad den komme ud og mærke friheden. Lad den mærke livet, friheden, og lad den løbe lige den vej, den har lyst til at løbe. Lad den være sammen med alle dem, som den har lyst til at være sammen med. Lad den gøre præcis det, den lige drømmer om. Se nu, hvordan den løfter hovedet op og ned, slår med halen i bare glæde. Du har givet den friheden. Den er nu fri til at gøre lige det, den har lyst til. Fri til at vælge de ting, den sætter pris på. Fri til at være sammen med dem, den godt kan lide at være sammen med. Fri til bare at gøre det, der lige gør den glad. Fri på alle måder og i alle henseender. På samme måde som du nu også er fri. Fri for røg, nikotin og fuldstændig i kontrol.
Se om lidt ved at tælle fra 1 til 5. På 5 vil du være tilbage i dit lokale og disse 4 vægge. 1. Indstil dig på, at næste gang du skal i hypnose, vil du gå lige så dybt som nu, og 10 gange dybere. 2. Gør dig selv klar til et nyt kapitel i dit liv, som røgfri og i kontrol. 3. Du vil være fokuseret på at lægge mærke til alle de fordele, der er for dig ved at være røgfri. 4. Mærk, hvordan blodet strømmer tilbage til arme og ben. Et smil breder sig i dit ansigt. Du kan mærke, at det bliver en rigtig god dag. 5. Når du er klar, så tag en dyb vejrtrækning og luk øjnene op.